Halløjsa. En interessant gren af hele området af angst og frygt, jeg snakkede med en filosof om her forleden, det er det der med, nu bliver det lidt filosofisk, men det har en smuk, meningsfuld krølle i det hele. Det er, når vi går og frygter noget derude, hvad end det er et arrangement, eller at du ikke ved, hvad du skal, eller det er edderkopper, eller det er rumvæsener. Alt, hvad vi frygter derude, det er jo ikke noget, der eksisterer endnu. Altså, der er, helt fysisk set, er der jo kun nu. Når du ser det her, så er det jo nu, du ser det. Og så er det kun det, der eksisterer. Nu, at det du hørte for lidt siden, det er jo allerede væk. Så at have den en mente, at din fremtid findes ikke endnu. Din fortid eksisterer ikke. Det er ting, vi fortæller os selv. Der er jo kun nu. Og den der forståelse for, at vi alle er i det rum lige nu. Vi er smeltet sammen som en enhed på jorden, med universet, med naturen, alt det der. Det kan sådan fjerne vores ego lidt, fordi når vi frygter noget, så er det jo et kæmpe ego i os selv, der tror, at hele fucking universet drejer sig om os. Og det gør det ikke. Så tillykke med det. Nu har du indset det. Universet drejer sig ikke om dig. Universet er i sin reneste form pisse ligeglad med dig og mig og vores små egoer. Og prøv at få hjernen til at forstå det. Forstå, at du har kun nu. Der eksisterer kun nu. Det kan sådan fjerne lidt af frygten for alt det der kommer derude. Det du har i vente. Det der måske kommer. Det du går og bekymrer dig om. Der bare ikke findes andet end i dine tanker. Vær til stede nu. Fjern den der frygt for alt det der kan ske. Prøv at fortælle dig selv det. At du lever kun nu. Det kan altså noget. Vi ses.